Når innovation er en del af undervisningen, betyder det, at den studerende lærer det faglige indhold gennem de processer, der karakteriserer et innovationsforløb. Innovation anvendes på den måde som en metode til at kombinere et specifikt fagelements teorier med en udfordrende praksis. Mere konkret bidrager innovationsprocessen til læringsforløbet igennem at sætte det faglige spil i en relevant kontekst, at skabe involverende undervisningsformer, der engagerer og motiverer, at sikre en målrettet og logisk struktur for kursusforløbet. Det nye og værdifulde kan søges mange steder, men det er ofte en rigtig god idé at lade de studerende arbejde med problemstillinger for eksterne partnere. Arbejdet bliver målrettet, og når problemstillingen er velvalgt, kan det være en meget effektiv måde at tilegne sig og anvende den relevante faglighed. Innovation som tilgang kan være en involverende kreativ læringsproces, der består af en kombination af forelæsninger, faciliterede workshops, selvstændig gruppearbejde og studenteroplæg. Ofte skabes der et uformelt rum for den faglige diskussion, samtidig med at der stilles høje krav til, at de studerende bruger deres analytiske kompetencer og kritiske refleksion. Innovationsprocessen er i sig selv en målrettet aktivitet, der består af en række faser fra problemforståelse og analyse til idéudvikling, konceptualisering, kvalificering, formidling og realisering. Kort sagt kan innovation i undervisningen bidrage med relevans i form af eksterne og realistiske udfordringer, motivation, mening og målrettighed igennem det at skabe noget nyt med værdi for andre, struktur og naturlig progression i undervisningsforløbet, der skaber sammenhæng fra kursets faglige mål til evaluering og eksamen. God fornøjelse.